Har du nogensinde været i en situation, hvor du føler dig dømt? Dømt af de andre, dømt af dine venner, kammerater, dømt af arbejdsfæller? Måske har du følt dig i en situation, hvor det er urimeligt. Og måske har du været i en situation, hvor du var bange for, at der var gode grunde til det. Hvordan tror du, du vil føle, når du står over for himlens dommer? Gud, som kender alt, som ser alt. Ikke bare, hvad jeg har gjort, men også, hvad der rører sig i mit hjerte. Mine selviske motiver. En Gud, som selv er totalt uselvisk og har de højeste mål. De højeste etiske krav. Lad os læse dagens bibelord. Det er fra Johannes evangeliet, det er det 5. kapitel, hvor Jesus siger følgende: Sandelig, sandelig siger jeg, den der hører mit ord og tror ham, som har sendt mig, har evigt liv og kommer ikke for dommen, men er gået over fra døden til livet. Jesus taler dernæst om, at der kommer en fremtidig dom, og det er noget, man finder i hele Bibelen, og som vi også bekender med den apostolske trosbekendelse, der er en endelig dom, hvor alt, hvad du og jeg har gjort og tænkt, kommer under luppen. Men så er der håb. Hvad Jesus fortæller os er, at den, der tror på ham, får tilgivelse, syndernes forladelse, som vi i hvert fald sagde i gamle dage, den, der tror på ham, vil nemlig ikke komme for dommen. Og her er dommen opfattet som den del af dommen, vi kunne sige eksekveringen. Ikke vurderingen. Men allerede nu er du og jeg, som tror på Jesus, gået fra døden til livet. Når vi lever med ham nu, har del i evigt liv, så har vi intet at frygte for nogen kommende dom. For Jesus er vores ven, vores stedfortræder. Det er ham, der bliver set på. Og du og jeg bliver bedømt ud fra det forhold, det trosforhold, vi har til ham. Og som har vist sig i det liv, vi lever nu, for vi er allerede gået fra døden til livet. Så frygt ikke den dom, som med sikkerhed kommer. For du og jeg er i troen på Jesus Kristus, gået over fra dommen til befrielsen, til retfærdiggørelsen, fra døden til livet. Og det er et liv, vi allerede har nu. Livet i tilgivelse. Lad os takke. Far i himlen, i Jesus har du givet os håb. Du har givet os adgang til tilgivelse. Du har givet os tillid og tro, så vi ikke behøver at frygte dommen, fordi din tilgivelse dækker os, fordi Jesus går ind i vort sted. Hjælp os da til at tro det, til at leve efter det, så vi i dag lever efter livet og ikke efter dødens bogstav, så vi i dag lever under tilgivelsens paraply og er i stand til med fred og med glæde, at bringe den tilgivelse videre til andre. Tak fordi du er med os også i dag. Vi beder i Jesu navn. Amen.